Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Rieger. Her er vi fat i en rigtig god model, lavet i sortglat skind med flotte knapper her på siden. Bag ved knapperne sidder der faktisk velcro. Det vil sige, at hvis man har en meget smal fod, kan man stramme til, og omvendt brug for mere plads, så udvider man i velcroen. Det samme gør man her over vristen. Indvendigt her er der blødt mikrofiberfor, nemt lige at gøre rent og dejligt blødt at gå på. Sålen nedunder er en letvægtssål, som selvfølgelig er stødabsorberende hele vejen over, og dejlig blød og fleksibel at have på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.